Vi er på vej til Hjallerup. Vi fik hustlers med ind i bussen som de sidste. Meget presset stemning. Vi skal være her i 40 minutter. Vi håber at finde håb. Ja, vi håber på at finde håb, fordi han var der sidste år. Så kan jeg godt finde her i din taske? Nej, brother, du har lige kaldt mig en taber. Emma gider ikke købe mig en bams. Så hvad tror hun? Hver eneste gang, okay, filmer du mig? Ja. Hver eneste gang vi er inde i byen, så tager hun fat i de der fucking store bamser og siger, giv mig den. Bro, jeg gider ikke fucking købe dig en klam bams. Du ser virkelig klam ud i det her lys. Ja, i lige måde. Du ser fucking klam ud i alt lys. Fucking gider. Så har vi ramt Hjallerup Marked. Jo. Og Emma, hun har fundet den store frem. Ja, tak. Det må det være. Jeg har stået og overvejet, hvorvidt jeg skal købe en fodboldtrøje. Sorry. Her kommer folk, vi håber på at møde. Vi håber på at møde Håb. Vi håber på at møde Patte. Vi håber på at møde Helle. Vi håber på at møde Rups vennegruppe. Så håber vi på at møde Fiona. Og måske Julie. Og jeg har hørt et fordom i går på, at der er mange racister til Hjallerup, så jeg håber på at møde dem også. Jeg håber man også på Håbs video. Præcis. Og vi er jo det nye Håb, så vi skal ud og teste om teorien den holder stik. Lad være med at starte mig, bro. Okay. Der er slik! Brother! Ej, low-key blandt selv slik, og det er bare 10 kroner. Supermarked. Ja, det er supermarked på en hverdag, det er supermarked på en fredag. Vi tager supermarked på en fredag. Ja, der. Ikke? Ved du godt? Jeg ved godt. Ja, vi blander slik, tror jeg. Vi ser mig aldrig igen. Update, vi har været her i en god halv time, og vi har mistet Esther og Miline. Og ved du hvad? Vi klager faktisk ikke. Jeg beholder det dig. Jeg gør det. Rate business. Ja, tak. Den ser faktisk virkelig dårlig ud. Den ser virkelig til det værste. Virkelig dårlig ud. Den ser virkelig dårlig ud. Når der er sjældent derovre også. Vi er med dernede. Low-key? Jo, det kan faktisk godt. Hallo, det er ret småt. Eller hvad? Med en. Ej, vi kan godt være to derinde. Ej, må jeg godt filme dig? Okay. Tis. Og se, hvor ondt det gør jo. Ja, det gør fucking ondt, tror jeg. Vi prøver at vurdere, om vi tør at køre radiobilerne. Okay, jeg tror, vi prøver at finde billet til dem der. Hvis vi finder, hvor meget det koster. Hvis vi ser, hvad den koster. Ja. Jeg vil hellere gøre det nu, end inden jeg har drukket for meget, så jeg ikke knækker mig. Ja. Mig og Emma, vi har snakket om det, og vi håber, vi møder Lars. Virkelig meget, hvis vi møder ham. Bare sig noget. Hvad vil du rate den her dag ud af 10? 6. En 6'er? Hvorfor rater så lavt? Det er noget, jeg siger. Film det der. Du er fra Danmark. Ja, det er jeg også. Jeg er faktisk grønlænder. Jeg er så meget stille min telefon. Hvad hedder du? Jeg hedder Astaf Mohammed Rabu Jaffer. Ja, det fik jeg fat i. Hvad hedder du? Lars. Lars, okay, koldt. Ja, Ilo! Så tager jeg ham så hårdt bag fra det. Okay, så vi er inde i teltet nu. Vi bliver nødt til at lægge... Oh my days. It's a party in the USA. Vi bliver nødt til at lægge en af mic'ene væk, fordi der er sådan lidt akavet. Men først, så rigtig godt imod aftenens værter. DJ Højer, Skovmand og Camilla, Christian. Sådan lidt mere dystert. Så guys, vi er ude af teltet nu. Det kom vi for lidt tid siden. Vi har mødt et par, vi kender og sådan noget. Så vi har brugt vores tid godt, synes jeg. Vi skal købe nogle hatte her om lidt. Teltet var fucking sindssygt. Vi blev skubbet rundt fra højre til venstre, frem og tilbage. Altså, det var crazy. Mikkeline, hun blev fucking smidt på jorden, mand. Hvor hun hører til. Ja, det var kaotisk. We lady, vi har på Hjallerup Marked. Jeg har sagt hej til alle mulige, jeg ikke engang gad at sige hej til. Jeg sagde bare hej, fordi og så gik jeg hen til dem sådan, vil du have noget? Bro, nej, de vil ikke have noget. Den her er blevet fucking klistret os, fucking klam. We lady, og som jeg elsker Hjallerup faktisk. Ja, se. Det er så forfærdeligt. Det er så forfærdeligt. Men håber vi ikke lige skal op og prøve det nu, og vi frygter for deres liv. Ikke tage op i den her karusel. Det var forfærdeligt. Jeg skulle så have gravet. Lige pludselig den gik bare helt amok. Altså, jeg tror, jeg skulle dø, mand. Jeg vil
mit liv. Jeg frygter ikke nogen i hele verden, og jeg tænker bare frem at Joe, hvornår kommer han her? Okay, jeg kan ikke spotte dem, jeg ved ikke, hvor de er. Men jeg siger bare GG. Prøv at se det der, det er så fucking sygt ud. Er de okay? Er de okay? Det der til sidst, jeg tror jeg skulle dø. Jeg har aldrig haft så ondt i det her. Hvad sker der? Jeg er så rundtosset, Vil du stadig gerne op i den helt store? Ja, jeg vil så gerne op. Jeg har fundet en, der vil med mig på den store. Den helt derovre. Hvorfor kigger de ikke? Jeg frygter for deres liv. Oprigtigt, jeg frygter for deres liv. Oh my god, jeg filmer ikke. Vi håber på det bedste nu. Og nu skal vi have en lille tår i det her land. Fordi man må ikke have det til at på YouTube. Og vi er tilbage, der hvor vi var helt i starten, da vi skulle på toilet. Esther, hun har lige været på toilettet. Hun er en fucking champ. Jeg har lidt dårligt faktisk. Jeg føler, jeg kan godt kaste op nu. Jeg har det fucking godt. Og de har taget mine shots, bro. De har taget mine shots. Ja, de har sikket Emma shots. Der var ikke mig, der prøvede at tage med ind. Det var en eller anden. Jeg har alle sammen været søvmod. Der er ikke nogen, der har været onde. Og folk fra vores folkeskole, folk fra vores folkeskole, som vi aldrig har snakket med før, snakker til os i dag, fordi de er sådan, aha, jeg vil ikke se det i så lang tid, har I det godt? Det er vildt sødt. Ja, jeg har det godt, hvornår har jeg sidst snakket med dig, bro? Det er faktisk ret sødt, fordi vi har aldrig spurgt dem, om de havde det godt på Gistrup. Ja, præcis. Det er værd alligevel. Emma, fortæl historien. Der lå en task. Jeg kiggede i den. Der var en vin, jeg tog den. Det er sorry. Pack og move. Sporet har ændret mig. Vi skal have med nu vores Vi har lige mødt flere fra Gistrup, og det Jeg synes, at det er vildt fedt, at vi møder folk fra vores folkeskole, som vi ikke har set i vildt lang tid. Det er vildt fedt. Og siger vi bare hej, så må vi aldrig se den i vores liv. Og det er så fedt. Det er så fedt. Hi guys. Vi er blevet efter mad. Vi vil gerne have pizza. Pas på, Emma! Det koster 80 kroner for et kæmpe stykke, og vi vil gerne have det kæmpe stykke. Fordi vi er fucking sultne, bro. Vi er fucking sultne. Når jeg ikke laver vin, så jeg skal Og Paris-hjulet. Vi har fået en masse gode billeder. Nogle flotte billeder foran Paris-hjulet. Og jeg tror, vi går videre nu for at finde noget mad. Hvis jeg ikke selv først, så har jeg været op på den der. Jeg har været op på den der. Ja, vi finder et sted at tisse først, og så finder vi noget mad. Og jeg er så fucking chop, du. Men jeg skal ikke score nogen hus i dag alligevel, så det går nok. Jeg ved ikke, hvordan. I dag er en friends night. Exactly. Og vi er her med Suicide Squad. The Suicide Squad. Suicide, det er OG suicide. Anne Kok. Velkommen. Altså, let's go. Come inside. House tour. This is my crib. Det er de der New York apartments. This is my New York apartment. I paid $5,000 in rent, but this is what This is what we... Jeg har lige filmet i 30 sekunder uden at filme. Okay, vi er herinde med Mirror's peeing right now. Og nu skal hun så spille mit billede. Så det skal i andet hak, Mirror. Er du klar på det? Ja, det er andet hak. Andet hak, tak. Ja. Oh my days, så skal du virkelig suge ind. Jamen, det er fordi, jeg er skinny, sådan der. Jeg prøver at lege skinny, men jeg er ikke skinny. Ej, men det tror jeg ikke, den kan komme. Det kan i hvert fald. Den kunne i hvert fald, da Miline spændte mit bælte tidligere. Ellers så bare hive den op af. Hive den op. Mine bukser bare generelt. Nej, det var fordi mine hænder er så frosne. Jeg tror ikke, jeg kan nå sådan her. Men det kan blive snil. Ja, snil de andet hak. Ikke? Ready first. Looks eller personlighed, eller hvad gør vi her? Jeg kender ham, du snakket med ham i 2 sekunder. Det er jo umuligt at gå på personlighed, det her. Det synes jeg godt nok lige der var frem. Jeg rater min bror her stabil. 7 ud af 10. 7 ud af 10. Det kan blive højere. Hvis du gider vise dit hår, måske. Spørger du efter, når du går ind til frisøren? Jeg spørger efter taper, og så bare lidt af toppen. Taper lidt af toppen. Okay. Valid, dreng på givet. 8,5. 8,5, min bro. Okay, Okay, kiss og snap. Yes.
Fuck, Emma har risk. Emma. Så Emma, hvad rater du det kys ud af 10? Filmer den? Ja, det har. Okay, jeg rater faktisk en 8 ud af 10. Bro var en god kysser. Jeg ved ikke, hvad der sker. Godt klaret, Tobias. Flot fyr, faktisk. Det vil jeg faktisk mene. Ej, jeg synes faktisk, han var meget fint. Var han 09? Var han 09? Jeg ved ikke, hvad det var. Hallo, Mikkeline, fik du... Mikkeline, fik du fat i, hvor gammel han var? De der siger... Hey guys, I siger 14 max, siger de der. Oh my days, jamen, den er sgu ikke for god. Den er Jail time. Det guys, jeg laver ikke sjov. Emma sagde på vej herover. Jeg er her ikke for The Hus, jeg er her for mine venner. Jeg er her for OG Suicide Squad. Jeg kan ikke score nogen hus i dag alligevel, så det går nok. I dag er en friends night. Og det er sidste gang, jeg tager dig med heroppe. Det er sidste gang, jeg tager dig med heroppe. De hedder, jeg kan ikke huske det. Hvad er det, du hedder? Nikolaj Kasper. Oh my god. Nu får de vores step, guys. De får vores step. Jeg vidste ikke alt muligt. Emma har lige sagt hej til sin kollega. Jeg har aldrig snakket med ham i mit liv, og han er til min tavlemor hver eneste fucking uge. Bro, det er horribelt, det her. Altså, hvis jeg ikke snart får noget mad, så begynder jeg at græde. Vi har fundet Lars! Det eneste, vi sagde, var, at vi håber, vi finder Lars. Okay. Det er der på Sri Lanka, ikke? Sri Lanka? Ja, det er der på Sri Lanka. Guys, hvad rater du din aften, eller din dag, ud af 10? Jeg er lige kommet. Er du lige kommet? I lige måde! Mig og Emma har lige fået vores mad. Nuggets. Og smag. Vi har fået nuggets menu, og det er fucking bossy, og det smager fucking boss. Og nuggets er fucking gode. Ja, tak. Mission accomplished. Vi går videre nu. For at finde et peaceful sted at sidde og spise. Eller måske ikke sidde, bare spise. Kan vi ikke? Jeg ved ikke, om I kan høre mig. Jeg har ikke min mic på. Men hun kommer og henter som 10 minutter. Emma tager billeder med fremmede. Ja tak, som om hun er fan af dem. Emma. Ja tak. Så vil jeg stille mine venner nogle spørgsmål. Hvad vælger I den her? 11. Ja tak. Stabilt. Hej Serene! Hvad rater du den her dag? Hvad rater du den her dag ud af 10? 10 ud af 10? Hey, get it! Stabil. Let's go. Så har Esther fået sig en pandekage! Af uniform! Fordi at vi bliver snart hentet af Emmas søde mor. Jeg skal ikke score nogen hus i dag alligevel, så det går. Emma står og snaver med nummer 2 fyr i aften. Skål, nu står de og krammer, Emma, vi skal hjem! Så. Hvad siger du til det der W-wrist? Jeg har det der W-wrist, og sådan, jeg kan bare pull, når jeg vil, hvor jeg vil, og når jeg lige har tid, ikke? Gutter, hvordan kan vi lære fra dig, og hvordan er det, du kan pull de sidste 5 minutter, inden vi skal hjem? Det jeg vil sige, det er, find dem, der ser mest slidt ud i hele vennegruppen. Gå hen og sådan der, smil til ham lidt, ikke? Og så... Hvad er smil til ham? Vis, hvordan du smiler til ham. Tænk, hvordan er det, vis, hvordan du Okay, jeg lader den her til ham. Ja, tak! Det virker hver gang. Ja, jeg tror, han ikke er vildt på. Og ellers, hvis det ikke går, ved du hvad, så bare find en eller anden fucking drunkie. Vi kan alle sammen lære fra Emma, bro. Vi kan alle sammen lære fra Emma. Og det kan I bare, fordi jeg har W-wrist, du har det der W-wrist, og det virker hver gang. Ja, du finder nogen i køen lige nu. Du kunne godt lige hurtigt også. Det kunne jeg snilt. Snilt. Nu går de.